at holde øje med, hvor er det piraterne de opholder sig, hvor er det de danner deres lejre. I tilfælde af, at de flytter, hvor flytter de hen? Det er jo en af de ting, vi skal finde ud af ved at sammensætte de efterretninger, vi får ind forskellige steder fra. Then how is the feeling once you get on board the ship when you've won the battle? Markaan maxaa ka maqan baa dareenkoodu waa caadi highway. Okay, let's go. Go ahead, one shot. Det er vigtigt at tage en masse billeder, fordi det er med til at danne et overblik over, hvordan livet foregår hernede. Hvis man ved, hvordan livet det foregår til dagligt, så kan man også se, hvornår tingene foregår, som det ikke skal gøre. Overvågning PAC Sømål Fejl 005. Det er vel på bevagning. Men nu er det jo øvelse, der gør, at vi bruger så meget tid på forberedelse. Hvis vi skal skyde, så skyder vi selvfølgelig for at forsvare os. Og så tager det ikke den nødvendige tid, som vi normalt bruger på at klare under en almindelig øvelsesskydning. Så går det meget hurtigere.